Ja, det fatter jeg ikke mere af. Det bør nok bedre til, end jeg er det her. Ja, så har jeg mistet liv, åbenbart. Det var ikke blå, det er. Nå! Hej med jer! Vibe, jeg står lige og kigger ind til min nabo, der er i bad. Bare rolig, det er en hund. Nå, ved I hvad? Jeg har jo været i svømmehallen med Jesus her forleden dag, og mens vi sad der i saunaen og svedte, så sagde Jesus, onkel Rej, der er sket en mirakel. Hold op, svarede jeg. Hvilket mirakel? Der er kommet et nyt onkel Rej-spil. Halleluja, råbte jeg. Og vi skal nemlig prøve det nye onkel Rej-spil. Og ved I hvad det hedder? Det hedder onkel Rej's fede spil. Hvorfor hedder det det? Jeg tror, svaret er lige her. Nå, men lad os prøve det. Prøv lige at se en flot fyr, der er her. Jeg kan lide det allerede. Tryk på snart-knappen, siger han. Jamen, det prøver vi det så. Der. Så skal det strikkes. Ja, det er godt, det der. Det er ikke sandt. Kom så. Ja. Ja, det er godt, det der. Sådan der. Nu virker det. Nå, der er åbenbart mange spil, som man skal klare, inden tiden løber ud. Lidt ligesom livet. Sushi-bryl. Åh ja, så skal man bare lige klikke på dem. Så får de noget hug, gør de. Rummen! Bum! Bang! Ja, så er de krabberede. Der var en mere! Ej! Nå, det nåede jeg ikke. Der var en igen! Tag den! Lad op til en kæmpe prut! Ja, der er godt nok mange spil, og det går hurtigt. Men det er rigtig sjovt. Og hvad skal vi? Ja, det fatter jeg ikke mere af. Det bør nok bedre til, end jeg er det her. Øv. Der røg et af mit liv. Men heldigvis så har jeg masser tilbage. I hvert fald to. Skyd af striderne. Det er dem nu. Så skal der bløkke, skatter. Wow! Hotdog. Hotdog. Det er jeg god til. Hops! Yes! Skyd ballongen. Skyd ballongen. Nå ja, der er ballongen. Hey, kom nu. Det kan man ikke. Ballon, du skal komme ned. Så, nu har jeg kun et liv tilbage. Nu bliver det spændende. Hop over hullerne. Hop, så hopper den. Hop. Jeg kan lide den allerede. Sådan der. Wow. Hop. Vent nok på motorcykel. Flask fluerne. Yes. Der skulle klaskes nogle fluer. Ræk ballon, det er. Det går jeg lige. Bang! Åh, nu skal vi rive brysthåren ud på mig. Nej, nice, ikke en fornøjelse, jeg kan lide det. Hold balance! Hold balancen. Sådan der. Det bliver ved med at overraske. Og jeg som ellers ikke er særligt nem at overraske. Pas på, det er UFO. Og så er der UFO her. Sæt med dig. Altså tog den en gris. Nej! Nej, så tog den også en grej! Ej! Jeg må vist hellere lige øve mig. Så fik jeg 11 point. Jeg ved, om det var mange. Hvis jeg skulle give det her spil point mellem, altså mellem 1 og 10 for eksempel, så vil jeg give det 11. For det her, det springer altså skalaen. Det må man sige. Jeg kan lide det, kan jeg. Grib! Jeg har en potteplante på armen derovre. Du kan spille en masse sjove spil i Ramazan-appen. Find den i Google Play og i App Store.